Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i Skaberens kapitel, vers 13. Og det lyder sådan her. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. وَمَا يَسْتَوِي الْبَحْرَانِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ سَائِغٌ شَرَابُهُ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَمِنْ كُلٍّ تَأْكُلُونَ لَحْمًا طَرِيًّا وَتَسْتَخْرِجُونَ حِلْيَةً تَلْبِسُونَهَا وَتَرَى الْفُلْكَ فِيهِ مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Og de to have er ikke ens. Det ene er frisk, sødt og vederkvægende at drikke. Og det andet, salt og bittert. Men fra begge have spiser I frisk kød, og I bringer også frem fra begge smykker, som I bærer. Og du ser skibene pløje sig frem over dem. For at I kan søge jer en forsyning af hans nåde, rige gaver, og for at I måske kan blive taknemmelige. يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُسَمَّى ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ لَهُ الْمُلْكُ وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Han lader natten gå over i dagen, og han lader ligeledes dagen gå over i natten, og han har underlagt jer solen og månen. Hver af dem løber til en bestemt tid. Således er Allah jeres herre. Hans er magten, men de, som I påkalder ved siden af ham, har ikke magt over så meget som den hvide plet bag på en dadelkerne. إن تدعوهم لا يسمعون دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Hvis I påkalder dem, vil de ikke høre jeres kalden, og selvom de kunne høre, ville de ikke kunne svare jer. Og på opstandelsens dag vil de nægte, at I med jeres viden har sat dem op ved siden af Allah. Og ingen kan give dig underretning om som den, der ved alt. Ja, ayyuhan nasu, antumul fuqara'u ila Allahi, wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid. O I mennesker, I er fattige og har behov for Allah, men Allah er den rige og uafhængige, som fortjener al lovprisning. Tak for nu på gensyn.